Vi har jo en ambition om, at vi vil uddanne den dygtigste generation i Danmarks historie. Derfor har vi taget hånd om folkeskolen med en folkeskolereform. Derfor har vi fremlagt et udspil til en reform af erhvervsuddannelserne. Og derfor sætter vi nu fokus på kvaliteten i de videregående uddannelser, hvor vi for første gang ser dem alle sammen i en sammenhæng. Og det er så det, vi beder om et ekspertudvalgs anbefalinger til. Jeg har nu igennem noget tid afsøgt, hvad opfattelsen er af de danske uddannelser. Det, der forener de studerende og de arbejdsgiver, der skal ansætte dem efter sidste eksamen, det er altså en opfattelse af, at kvaliteten er vigende. Og det mener jeg ikke, at jeg som ansvarlig minister og regeringen kan sidde overhørigt. Vi vil have den dygtigste generation nogensinde, og derfor skal vi selvfølgelig også have vendt det til en positiv spiral. De tre politiske målsætninger er altså, at vi øger kvaliteten af vores videregående uddannelser og uddannelsesforløb, og vi udfordrer alle studerende til at nå deres højeste potentiale. For det andet, at vi styrker relevansen, så vi på de videregående uddannelser ikke bare slipper de studerende ved sidste eksamen, men også interesserer sig for, hvad deres første job er. Og det gør vi jo, fordi vi ved, at en meget stor del af uddannelsesstyrken i dag har været bliver ansat i den offentlige sektor, men at væksten i beskæftigelsen i Danmark i de kommende år i høj grad vil blive den private sektor. Og når arbejdsmarkedet forandrer sig, så må uddannelserne også udvikle sig og bidrage positivt til den forandring. Og for det andet, at alle studerende, uanset hvilken type uddannelse de tager, får kompetencer, som kan omsættes i relevant beskæftigelse. Og det sidste væsentlige politiske mål, det er jo sammenhæng. Altså at vi har et sammenhængende videregående uddannelsessystem, hvor de studerende ikke havner i blindgyder eller på afveje, men kan finde deres vej igennem, også selvom de undervejs får lyst til at skifte kurs eller lægge mere uddannelse til, end de oprindeligt havde tænkt sig.